Barnet, der ikke vil gå til læge. Hej skat, vi skal til at gå. Vi skal til lægen nu. Hvorfor? Bare fordi jeg har et brækket ben, betyder det ikke, at jeg skal til lægen. Jamen højre, det bliver du nødt til. De skal jo tjekke. Du har måske altså knækket flere steder på din knogle. Hvorfor kan jeg ikke få noget medicin herhjemme? Tænk lige over det. Du tænkt over det? Jeg har faktisk tænkt over det, men det kan man ikke. Man kan ikke få medicin, der sådan heler. En medicin kan jo ikke være en gips. Du skal altså til lægen nu. Kan vi ikke rulle min ankel ind i toiletpapir? Det vil være meget bedre. Og vi sparer på miljøet. Vi kunne også bare sæve begge dine ben af, så har du slet ikke nogen ben at bekymre dig om. Ja, men hvor får vi en... Og det havde du ikke helt tænkt over? Nej, det havde jeg faktisk ikke. Det lader vi være med. Kom nu med til lægen. Hvorfor? For sidste gang jeg var der, så hørte man kun de her lyde ude på gangen. Jeg tror, du kommer til at skrige sådan der, hvis ikke du går med til lægen. Ha. Du drømmer. Eller er jeg i din drøm? Er jeg bare en person, der er skabt i en drøm? Jeg lukker din YouTube-kanal, hvis ikke du går med til lægen. Okay.